High five. High five. High five. High five. High five. High five. Ej, du er for langsom. Det er der, jeg optager. Nå. Jeg skal ikke bide. Du må ikke bide. High five. High five. High five. High five. Kom. High five. High five. High five. Ja. High five. High five. High five. Kom. High five. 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 Kitty, prøv at kigge High i five. kameraet. Kitty. High five. Hvor er han sej, mand. High five. Kom. Hip-hop cat. Kom. High five. Kom så, skat. Ja, sådan der. High five. Kom så. High five. Ej, ikke bide. High five. Her. High five. Nu vil han bryde. Okay. Kom så. High five. High five. Ja. High five. High five. High five. Kitty, du er sejste kat. Ja, du er sej. Rigtig high five. Kom. Er du klar? High five. High five. Ja. High five. High five. Du er sej. High five. High five. High five. Kom så. High five. High five. High five. Ja, du kigger, ja, du er dygtig. High five. High five. High five. High five. Jo, five. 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 Ja, du er sød. Giv mig 5. Giv mig high five. Kom så. Ja, det var godt. En gang til. Ja, det er godt. Og igen. En til. Giv mig en high five. Kom så. Ned med poten. Ja! Yeah. Din lille frækert. Skal vi lave backspin? Backspin. Er vi klar? Backspin. Ja. Backspin. Kom så. Kom så. Ja. Og en freeze. Freeze. Kom. Freeze. Læg dig. Godt. High five. High five. High five. High five. High five. High five. Er vi klar til at spinde? High five. Jeg kan ikke se ham. Er du klar til at spinde? High five. Kom. Så er vi fat. Godt. Så spinder vi igen. Spinder vi. Og spinder vi. Og spinder vi. Og spinder vi. Og freeze. Freeze. High five. Ja. Og spin. Den anden vej. Yeah. Yeah. Og freeze. Og high five. Ej, det er godt. Og spin igen. Altså. Spinde, spinde, spinde. Spinde, spinde, spinde. Spinde, spinde, spinde. Og freeze. Og high five. Igen. Ja. Vi spinner, vi spinner. Og freeze. Og vi over. Kom. Over. Footwork. High five. Ja, det er sejt. High five. Det er godt. Her igen. High five. Sejt. High five. High five. Ja. Og backspin. Kom så. Kom så. Og freeze. Og spin. Han er sur nu, Kenneth. Hva? Han er sur. Han er ikke sur. Jeg kan godt lide mig. Ikke skat. Er du sur? Ja, han